er mig. Hvem fanden er du? Jeg er da Peter Pan. Luk mig nu ind. Nej, jeg lukker ikke op for fans. Jeg er ikke en fan. Jeg er Peter Pan. Okay, og jeg er Nicky Topgaard. Fuck nu af. Har du slet ikke hørt om Peter Pan for helvede? Jeg har min egen tegnefilm. Okay, jeg har min egen Tesla. Okay, men jeg har min egen klokkeblomst. Jeg har min egen cola. Okay, min far kan smadre din far. Seriøst, hvad vil du? Jeg vil bare gerne ind. Jamen, det kommer så ikke til at ske. Jamen, jeg er jo Peter Pan for helvede. Alle elsker mig sgu da. Ikke mig. Jeg hader dig. Godnat. Tada! Ej, helt ærligt! Kunne du tænke dig at komme med mig til Ønskeøen? Hvad fanden er Ønskeøen? Jamen, det er den ø, hvor man... Den magiske ø, hvor man aldrig bliver voksen. Jeg er 35 år for helvede. Ja, men jeg ville have kommet for 20 år siden, men jeg skulle lige handle ind i Netto først, og der var rimelig lang kø. Okay. Og hvordan kommer vi til Ønskeøen? Vi flyver selvfølgelig. Altså, betaler du flybilletten? Nej, vi flyver jo selv med tryllestøv. Hvad? Ej, altså seriøst. Har du aldrig set Peter Pan? Nej, jeg har ikke. Så kom. Okay. Kom nu for helvede! Ja, jeg slap dig over i manden, din grønne idiot. Ja, se på mig. Jeg flyver nu. Det er som en leg. Kom altså. Prøv. 1, 2, 3. Det var faktisk ret god. Det ved jeg godt, tak. Og det er dig, man ser i tegnefilmen. Ja, sgu da. Nå, tænk på det bedste i vinden. Altså, du ser lidt ældre ud nu, vil jeg sige, at du har også skæg. Jamen, det er sgu da fra 1953, for helvede. Nå ja, klart. Skål, skål. Afsted til Ønskeøen. Jamen fedt, jamen, jeg glæder mig til at se Ønskeøen. Skal vi komme afsted? Jeg er sgu da for stiv til at flyve nu. Jamen, nu er jeg endelig frisk på ideen, altså. Okay. Jeg skal bare lige tisse først. Hvor er klokkeblomst? Klokkeblomst? Det ved jeg ikke. Jamen, sad sgu da over ved dig. Med mig? Ja. Ah. Ups. Ah, men for helvede. Jeg håber stadig, at tryllestøvet virker. Ja, ellers må jeg betale for en ny. Nå. Ja. Værsgo. Wow, hvad sker der? Ah! Wow, det er fedt det her. Se mig! Hvor er det fedt, det her! Woo! Nicky, prøv lige at se den her! Oh! Sådan, mand! Kom så, Nicky! Afsted til Ønskeøen! Tænk på det bedste, du vil. En krukke er også en slags skid. Fyld din sok med gammel husk. Gitte er en gammel kust. Mit navn er ikke Ole. Fuck nu af. Det er fedt. Hvor lang tid er der til Ønskeøen? Cirka 17 timer. Okay, det var længe. Nej, det var sgu stærkt. Hvor længe virker det her tryllestøv? I lang tid, vil jeg tro. Okay. Peter Pan! Asfalten smager så sødt, Nikkeland ikke så blødt. Kiks og patter, pissoir, luk din eks, din kæmpe nar. Mit navn er ikke ord.